Nå, ja, der kommer en opdatering på mit projekt. Jeg skulle egentlig have lavet videoen noget før, eller nogle videoer imellem, men det har jeg sgu ikke lige fået gjort. Men motoren her, den er samlet, som man kan se. Blokken den er jo blevet gået efter. Der er kommet nye plejlstænger i, som er forstærket, smede plejlstænger. Og ja, vi kører med de samme stempler fra GCD'eren. Så motorophæng og så videre, de er blevet lavet. Der er lavet generatorophæng, og jeg har fundet en starter, der passer, eller jeg har tilpasset en starter, så den kan komme til at passe. Jeg købte en til en Avensis, men det viste sig så, at den havde nogle andre bolthuller, så jeg har måtte skære nederste del af her. Og så bruger mit hul skal ikke ind. Så jeg har lavet olietilførsel til turboen, og jeg har fået monteret en olietryk- og temperatursensor. Så jeg har fået lavet beslag til tændspoler. Der bruger vi tændspoler fra en Yaris. Så er der, fordi det er jo en anden blok, jeg har brugt, så er der ikke det drænhul, der normalt er her til topstykket, så jeg har fået svejst en fitting i bundkarret. Ja, så har jeg monteret gearkassen. Den sidder endelig fast monteret, den bliver ikke pillet af igen. Så der er kobling monteret inde bagved og så videre. Det ser ud til at passe. Den skulle lige tilpasses lidt, fordi GCD-koblingen den er lidt større end den normale 4A GE-kobling. Så jeg har måttet slibe lidt rundt om kring i huset i det der område. Men det skal godt nok. Så har jeg fået lavet motorstyring. Eller ikke motorstyring. Ja. Jeg har fået lavet ledningsnet til motorstyringen. Jeg har valgt at køre med en Max L7 Street. Jeg tænkte, det var et fint kompromis mellem priser og features, men den kører rigtig meget, men jeg har lidt fortrudt, at jeg ikke har gjort med en sport i hvert fald, så jeg kunne få elspjæld på. Men ja, så det var der også et sted. Man må stoppe et eller andet sted. Ledningsnettet på den her side af motorstyringen er mere eller mindre færdig, så skal vi have lavet en relæboks med til styring af blæser og benzinpumper og alle mulige andre ting. Så det var meget godt. Så har jeg også fået tilpasset manifolden her, så den kan være i motorrummet. Som man kan se, hvis man kender normal smallport indsugning, så er den gjort 50 mm kortere på det her led. Den er kortere herop 50 mm. Og så der skåret hjørnet af, som man kan se. Så i stedet for startdysen, så har jeg monteret en lufttemperatursensor i manifolden her. Jeg må se, om det duer, eller om den heatsoaker. Ellers så flytter jeg den ned, så den sidder i indsugning på et eller andet sted. Men jeg tænker, det må være fint. I hvert fald til at få den op at køre. Så er der monteret udtag til MAP-sensor, og jeg ved ikke med den der, som er krumtapsventilation, den får jeg nok lukket af og planen. Og så må jeg køre ud i en CAT-scan fra udtaget fra stusen der. Jeg kan ikke huske, om jeg har vist den, men jeg har også fået lavet min manifold færdig til turboen. Den er forsvundet et eller andet sted hen. Ja. Så nu er næste skridt at få pillet den gamle motor ud. Den er sat tilbage
i løbet af foråret, fordi at, jeg skulle bruge bilen. Men planen er at få den ud, smide den nye i, se om der er noget, der mangler, og så ellers se om vi kan få den startet. Der skal laves, når den kommer i, skal jeg lige have fundet ud af noget, hvad det hedder, benzinsystem. Men der regner jeg med ikke er så slemt. Ja. Men genoptagerne, det er, at jeg har fået motoren ud, og jeg skal prøve lige at se den ved siden af hinanden og sammenligne. Nå, så gik der lidt. Den nye motor, den er kommet ud, og den nye er kommet i. Det hele er sådan løst samlet nu. Motoren sidder, hvor den skal monteret, det gør gearkassen også. Men manifoldene, de er bare løst monteret. Jeg skal lige se, at alting stadig passer, som det nu engang også gjorde ude på motorstanden. Og manifolden, den passer stadig fint. Der er lidt plads rundt om hele vejen, og den kan komme af og på. Og det samme gør sig gældende for udstødningsmanifolden. Der er lidt bedre plads. Den her slange og den længere nede, de skal afmonteres, og så monteres det andet sted. Den ene, det her, det er til, varmeapparatet, og den anden, det er vakuum til bremseforstærkeren. Og den skal herop et eller andet sted. Ja, lige nu der er det meste samlet. Det eneste, der mangler at blive monteret, det er dyserne, men det tænkte jeg, det var lidt ligegyldigt. Ja, så ser jeg ledningsnettet, det er lavet sådan, det passer, og langt nok. Og det er det heldigvis. Motorstyringen, den skal hænge heroppe et eller andet sted under sikkerhedsselen. Så skal relæboksen være nede ved batteriet derovre. Det eneste, som umiddelbart ikke passer, eller som er lidt irriterende, det er manifolden derovre. Den er svær at få på, efter at der er kommet sensor så videre i hullet. Men det kan bare afmonteres ved montage, eller så skal krogen herover afmonteres. Og så generatoren. Jeg har skiftet generator, fordi at først var planen at genbruge den originale, men så undersøgte jeg egentlig, hvor meget strøm den kan levere. Den kunne kun levere 35 ampere, og det er ikke nok, når man skal til at have blæser på, og man skal til at drive et ordentligt tændingssystem og dyser og alt muligt andet. Så jeg købte en større en på 90 ampere, mener jeg. Men der er ikke ret meget justerbarhed i det. Hvis man kigger, så kan man se, den rører til siden, og den rører næsten motoren hernede. Så der skal jeg finde på et eller andet. Jeg ved ikke, om jeg begynder at slibe lidt i generatoren. Det har jeg gjort lidt for at få den monteret. Ellers skal jeg slibe dernede, hvor den rører på klokken. Så jeg har monteret køleren, eller den nye køler. Den sidder sådan temmelig fornuftigt, vil jeg mene. Spørgsmålet er bare, om den kan holde motoren kold, men det må ikke den kan det. Når den trods alt er helt ny og ikke stoppet til eller noget som helst. Ja, men jeg tror, det er for nu. Så kæmpe skridt på den rette vej. Så næste trin, det er at få tilpasset generatoren. Så skal jeg have planet begge manifoldene, og så bliver de monteret fast. Så skal laves benzinanlæg, og så skal der laves noget rørføring til intercooleren. Intercooleren, den kommer til at sidde lidt sjovt.
Jeg købte sådan en, hvor den kommer ind og ud i samme ende. Og så er planen at montere den her op under gulvet. Og se om det duer. Men jeg er svært ved at se, hvordan jeg får den ud foran. Så det kommer til at gå ned ved siden af motoren under bundkarret. Der er jo heldigvis en fint hak der, hvor det kan komme igennem. Så op til intercooleren frem, og så op til spjældet på manifolden. Så det er skide godt. Jeg har også fået stænger til gearkassen, så jeg kan skifte med ratgearet. Så det er meget fedt. Så ja, det er det for nu. Så jeg håber, jeg har en ny video klar snart.